det seneste århundrede er vejret blevet voldsommere. Dette skyldes menneskers udledning af gasser, såsom CO2. CO2 er en drivhusgas, og drivhusgasser er med til at holde jorden varm. Men i det seneste århundrede er udledningen af CO2 steget kraftigt, og dette kan skyldes, at der er kommet langt flere mennesker på jorden, og de er alle med til at udlede mere CO2. CO2 bliver udledt fra menneskers udånding, bilers udstødning og meget andet. Hvis indholdet af CO2 i atmosfæren bliver for højt, kan det have mange farlige konsekvenser. Fotosyntese er grundlaget for livet på jorden. Det er en rigtig smart proces, der skaber stof af enkelte ting, såsom lys, luft og vand. Fotos betyder lys, og syntese betyder at sætte noget sammen. Forestil dig et træ. Det vokser hvert år og bliver højere og bredere, men det spiser jo ikke noget. Hvordan går det til? Alle grønne planter kan selv skabe fast stof ved at bruge nogle helt enkelte byggesten, som findes næsten overalt. Sollys, CO2 og vand. Planten omdanner disse stoffer til ilt og glukose. Formlen lyder således: CO2 plus H2O plus lysenergi fra solen giver glukose og ilt. Du kan selv gøre en forskel. Plant en plante og støt din klode.